Hej alle sammen, velkommen tilbage til The Sims 4 Magikeren. Jeg har besluttet mig for, at jeg præsenterer den her video, eller den her serie, som det jeg har valgt at kalde den, Magikeren. Fordi jeg tror alle sammen, vi har forstået, at det har noget med magiens rige at gøre. Som I nok ved, så har jeg været i tvivl sådan hele vejen igennem, hvad jeg præcis skulle kalde det. Men vi går simpelthen med Magikeren, og vi sidder lige i øjeblikket sent om aftenen, det er faktisk ikke voldsomt sent, men lidt sent om aftenen, og laver lektier. Fordi de skal jo laves, og egentlig så havde det været lidt mere spændende, hvis hun kunne sidde og læse en af de her bøger. En af de her mange, mange bøger, som hun har i sin inventarliste, men det kan hun altså ikke lige nu. Og for at hendes inventar ikke er fyldt med alle mulige mærkelige ting, så tænker jeg, at Isaac han kan lige få alle de her. Så kan han måske bruge det til noget. Sådan det. Irriterende, hver gang han kommer herned, så rykker musen sig. Eller selve skærmen. Men nu har vi i hvert fald den her, så vi kan tage til det magiske rige. Vi har vores tryllestav, og så har vi alle de bøger, vi skal læse. Og så tænker jeg, fremadrettet, så tager vi kun de bøger, som vi er i niveau i. Så det vil sige, lige nu er vi hjælper, så normalt vil vi kun tage hjælper. Og det vil sige, at når vi når til dygtige, så henter vi alle dem, der hedder dygtige. Men først, når vi har læst alle dem her. Fordi alt det her gør jo, at vi lærer de forskellige ting. Så du fast. Okay, lad os lige prøve at kalde på vores kat. Fordi han bliver ved med at sige et eller andet med, at han sidder fast. Eller han ikke kan komme forbi eller sådan noget. Men jeg kan aldrig se, hvordan og hvorledes. Sådan, så kravlede han under der. Jeg beklager også for i sidste episode, hvis ikke I kunne orke at se den, fordi min mikrofon virkelig drillede, så beklager jeg virkelig, virkelig meget. Heldigvis så lavede vi ikke sådan det helt absolut store. Vores kat blev syg. 2 gange, så vi var på dyreklinikken 2 gange. Den ene gang sprang jeg over og bare gjorde selv. Men vi var på dyreklinikken 1 gang, og så blev den syg igen. Og vi lærte lidt forskellige ting. Blandt andet så drak vi en drink, hvis vi lige går herop. En drink, som er denne her, der gør, at vi alle sammen bliver glade. Eller vi alle sammen. Vi får alle vores behov op. Men det gik ikke så godt. Hun fik det ikke så godt, så vi valgte faktisk at lave en til ned i den her. Det viste sig så, at man fik 4, så vi drak en til, og det gik heldigvis godt. Så det er sådan lidt det, der skete i sidste episode, hvis nu I lige er gået glip af den. Hvor er hun gået hen, når hun er gået herop? De larmer sådan helt vildt meget, dem her. Jeg kan ikke huske, hvad de andre gør. En elixir, der fjerner alle unødvendige indebrændte følelser. Det vil sige, hvis hun nu er i en dårlig fase eller et eller andet, så kan man drikke den. Og din simmer træner sine færdigheder hurtigere med den elixir. Den er altså også god at have, men den tror jeg lige, vi gemmer lidt. Det er midt om aftenen, og det er torsdag, men jeg tænker, at vi skal tage hen til det, til det magiske rige. Og det gør vi ved at bruge stenen her. Så lad os prøve at se. Ui, så larmer det lige mit øre med det der. Alright. Kom så, slut med det der computerværk. Hun bliver ved med at sende pennevendeanmodninger, eller hvad det hedder. Jeg ved ikke, jeg sætter hende ikke til det. Okay, okay, man så ikke særlig meget. Så er vi her. Bum, bum, bum. Vi er der. Jeg skulle lige så sige, hvor er vi? Vi var så lige der. Og der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der har spurgt mig om, hov, jeg vil ikke ned, jeg vil op, hvor jeg har hentet selve det rum, jeg købte, eller det rum, jeg har hentet til det her i galleriet sidst. Og det var i første episode, vi var her, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvem det var. Så derfor har jeg hentet et nyt hus, det her hus. Og det kan jeg huske, hvem er, fordi det er Little Simsy, som er en YouTuber. Hun har lagt det her på galleriet, og så kan I finde det under hendes. Jeg tænker, I kender hende efterhånden, måske. Der er i hvert fald, hun er en rigtig stor og rigtig dygtig YouTuber. Lad os lige sådan der. Så er der styr på det. Og hun har lavet den her, og jeg synes, den er virkelig god, fordi den ligner lidt den gamle, og så alligevel overhovedet ikke, fordi den gamle var virkelig, altså den originale var virkelig, virkelig dårlig. Men hernede, der er der sådan en lille duelplads, kan man måske kalde det. Wow! Se! Han... Okay. Det er så sjovt, at han får sådan nærmest ind ad døren. Men der er et køkken, og sådan lidt forskelligt. Man kan... Øj, vi har fået en logikfærdighed. Man kan vist bo her nu. Ikke at man kan flytte ind, men... Der er plads til at se, man kan sove herovre. Lad os prøve at se, hvis vi lige går ned igen. Køkkenet der, badeværelset er der. Så hvis vi har lyst, kan vi i princippet lade, som om vi flytter ind her, uden rigtig at flytte ind. Jeg tænker, der er lidt for mange mennesker, til man gider at bo her decideret. Men hvis I vil have det samme sted som mig, så gå ind på Little Simsies ind på galleriet.
og hente hendes, fordi så kan vi i hvert fald have det samme. Træner de der, eller kæmper de? Okay, jeg tror bare, de træner. Nogle gange så er der en fejl, hvor de faktisk slet ikke står sammen. Jeg tænker, at vi skal have ringet vores veninde herhen, fordi at hun er jo også en troldmand, det her hun er. Det er ikke... Vent. Er det Lily? Er det Palma? Det er Lily. Yes, jeg er til at tænke ud her. Jeg har sådan lige... Nej, det er hendes mor, det er ikke hendes veninde. Nej, men det er hendes mor. Hvor er vores veninde, men hun er lige der? Det er Lily. Så lad os invitere hende over og håbe, at hun kommer på besøg. Jeg tænker, at hvis der er noget spændende hen i butikkerne, som en ny kost eller et eller andet, så skal vi have det. Hun sover. Okay. Lily, hvorfor gider du ikke at hygge med mig her midt om natten, i stedet for at tage i skole? Altså, jeg kunne give dig sådan en drink, der gjorde, at du fik det rigtig godt. Men okay, gå til Magikergryden. Vi går herover. Vi går hen og ser, om der er nogle spændende koste. Det må være dem der. Køb koste og krystaller. Sådan der. Og så skal vi altså så øve os lidt på vores magi. Hvor er vi hen? Vi er der. Okay. Videre hele vejen hen. Da-la-la-la-la-la-la. Okay, sådan. Og så... Yes, hen og se, om hun har nogle nye koste til salg. Hun har faktisk en, fordi før havde hun vist kun den der mobbe, og så havde hun sådan en raketkost. Og jeg vil egentlig bare gerne have en almindelig, sådan rigtig kost, så jeg tror, nu hvor hun har den, så køber vi den. Yes, og den skulle så gerne være her. Der er den. Brug altid koste. Kan vi omdøbe den? Ja, hvad skal vi kalde den? Annabelles kost, kan vi bare kalde den. Sådan. Og tak for din bestilling. Okay, jeg ved ikke. Brug aldrig koste, brug altid. Jeg tror, hvis vi siger brug altid, så bare det, at hun skal herhen. Flyver hun så? Nej. Okay, hvad så, hvis vi siger, hun skal langt væk? Hvad hvis vi siger, hun skal helt... Nå, hvad hvis vi siger, hun skal helt herhen? Flyv hertil. Okay. Så prøver du at flyve på kosten. Det er ikke sikkert, du kan finde ud af det. Ui. What? Wow. Okay, jeg troede faktisk, at hun ville... flyve hen af jorden, men det... Nej, okay. Hvad er det, der er her? Det er en... vildbasse ting. Okay. Jamen, skal vi øve os lidt på vores magi, eller skal vi ikke prøve at høre en af de her troldmennesker? Ham her kender vi allerede. Og... lad os prøve at se... magi. Og jeg ved ikke rigtigt, det her opløsningsritual... betyder det opløsning? Det er jo noget, der ligesom dissolver, noget, der bliver opløst, noget, der forsvinder. Så jeg ved ikke, om opløsningsritual gør, at man ikke længere er magiker, eller jeg ved det ikke, fordi der er også nogen, der siger, at man kan vælge ham der som en sådan mester, eller et eller andet. Og det kan også være, at det betyder det, for der er ikke rigtig andet, der betyder det. Så hvis I ved, eller hvis I har prøvet det her, bed om opløsningsritual, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren, fordi eller, jeg tør ikke klikke på den, fordi jeg er bange for, at vi bliver opløst som heks og bliver til en normal simmer, og det har jeg jo ikke lyst til. Men vi kan i hvert fald bede om magisk træning. Vi kender ham, vi kender ikke de andre, så vi vil nok helst have ham. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad han har. Orakel i, er det praktisk? Praktisk? Ja, han har nemlig praktisk, og det er det, jeg bedst kan lide. Wow! Wow, så er det så vildt ud. Nu ved jeg ikke lige, hvor de andre er, men praktisk lyder bare bedst, fordi så er der ballade, og så er der hende her, der er... Nej, det var ballade. Hvor er ham den sidste henne? Han må være her et eller andet sted. Det er lidt problemet med at have dem så proppet her. Det er, at man kan ikke se, hvor de gemmer sig henne. Der står han. Han står lige der. Hvad er det, det hedder? Utæmmet. Utæmmet hedder det. Så okay, vi bliver trænet her. Og det ved jeg ikke praktisk, det er mere sådan noget med, så kan vi lige bruge magi til at rydde op, vi kan bruge magi til at køre en ren, vi kan opfylde folks behov, hvor det var noget i den stil. Og det, ja, de andre er her, der er ballade, det er sådan noget med, at nu bliver du ked af det og sådan noget. Og jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad den sidste gør, men det er vist et eller andet lidt farligt måske, I don't know. Jeg skal også passe på, at den her ikke kommer for højt op. Wow, vi hakket lidt der, det er så lidt... tosset ud. Okay, hvis vi lige træner, bare lige indtil hun er færdig med at træne, så tror jeg, vi tager hjem, og så læser vi på noget magi. Jeg synes, vi hakker lidt. Altså, jeg synes normalt, når jeg spoler, så ser det sådan meget fint ud, men det her ligner, det hakker lidt. Men det er måske bare mig. Måske har den altid gjort sådan. Okay, træn noget mere. Sådan. Yes, bliv dygtig. Vi skal også snart have noget mad.
Så jeg tror, så snart hun er færdig, så går vi lige hen. Dalalalalala. Sådan der. Så tager vi den her, og så siger vi, vend tilbage. Sådan. Så snart vi er færdige, så vender vi tilbage. Så tager vi noget mad. Så tror jeg også, vi går på toilettet. Og så læser vi nogle bøger, indtil vi skal i skole. Jeg tænker, det er en god plan. Der er 4 timer, til vi skal i skole. Vi burde være færdige nu. Sådan. Yes. Sådan. Vi kunne have fløjet hele vejen hen til portalen. Åh, okay. Hun fløj os. Sådan. Nice. Fordi hun skulle langt, så begyndte hun at flyve. Det var lidt cool. Så gå igennem portalen, min. Hvem er du? Det var godt nok noget frækt udseende der. Ja, jeg vil gerne forlade. Sådan der. Ja, det var godt nok noget frækt udseende, hende der, hun havde. Noget vildt tøj. Hvor er det, vi bor henne? Det er. Det ligner også, man kan bo dernede, men det kan man altså ikke. Men den her vej. Hvor er det, vi bor? Er det her, vi bor? Er det her vores hjem? Det er det, ligner vores hjem. Okay, lad os lige sige, flyv hertil, bare fordi vi kan. Og så bagefter, så tager vi decideret hjem, som man jo rigtig skal gøre. Sådan. Og det er jo grunden til, at jeg gerne vil flyve, det er, fordi vi får de her point for det. Men så tager vi simpelthen hjem, og vi tager bare hjem alene. Sådan der, så er vi her igen. Yes, okay. Og hvad var det, vi blev enige om? Hun skulle have noget mad. Så vi siger, få rester. Og så var det vist på tide, at hun også lige fik gået på toilettet der. Og så skulle vi læse alt muligt. Så jeg tror bare, vi tager den i en rækkefølge. Eller skal vi læse lidt om, hvad de forskellige kan? Elektrisk for at give stød. Lad os prøve at se bunden her. Nå, det er bare den der, som man kan studere. Og Simons hoved skabe forringninger. En elixir gider vi ikke. Åh, alt det her, det er elixir. Okay. Og så de kan skændes. Hold da op. Og hvad gjorde denne her? Planter skal holde sunde og raske fedt. Det tilkalder de døde fra deres endelige hvilested. Vil det, okay, betyder det, at man tilkalder spøgelset, eller vil det sige, at du lever dem op igen? Det er lidt spændende. Fordi umiddelbart, så synes jeg ikke, at en hjælper er stærk nok til at kunne vække en fra de døde. Hvis I spørger mig. Den er lidt spændende. Og hvad det her? Fryser alt, hvad det rører ved. Udforske romantikken med hinanden. Det er spændende. Og hvad den her? Kan tilberede et lækkert måltid ud af ingenting. Den tror jeg gerne, vi vil have. Okay. Studer den der. Vi vil gerne kunne lave et mageløst måltid. Eller hvad var det, de kaldte det? Bare et måltid. Et lækkert måltid. Yes. Og så, hvorfor? Hey, folk stiller det bare alle steder. Hey, okay. Og han sætter stadig ikke bøgerne ind i bogreolen. Jeg kan vide, hvad du læser nu. Burde han ikke? Jeg mener altså, at i princippet kan de lave sådan en, hvor så svæver bogen bare. I don't know. Det vil han måske ikke. Nå, hvor stiller du den hen? På gulvet, ikke? Jo, han ligger den på gulvet. Skal jeg nok rydde op for dig, Isaac? Okay, lad os prøve at se. Ej, så sidder hun og læser på toilet. Det kan man selvfølgelig også. Det er der garanteret nogen, der gør. Vi har ikke rigtig en gravsten, som vi kan teste det på, desværre. Men jeg håber, man kan læse lidt mere om det, når vi nu har lært den. Har du ikke lyst til at sidde her og læse, i stedet for at stå derude? Og vi skal være i skole om en time. Hvordan har vi det? Er vi meget trætte? Er vi meget sådan, nej? Hvor er det, jeg ser det? Det er der. Vi er lidt trætte. Det er ikke, fordi det er helt sindssygt. Og hvem ringer til dig? Jeg har hørt, at nej, vi skal ikke. Det har vi ikke tid til. Nej. Okay, skynd dig at læse den, fordi du skal i skole om en halv time. Og jeg vil rigtig gerne have, at du når at lære den her inden. Jeg tror ikke, du når det. Jeg tror det simpelthen ikke. Jeg beslutter mig for, at du får lov at læse den færdig. Okay. Momserius, hvad hed den? Okay, er det praktisk? Momserius. Nå ja, det var selvfølgelig den, vi valgte, og vi valgte ikke den med de døde. Så nu kan vi simpelthen lave et lækkert måltid ud af ingenting. Og hvordan fungerer det? Skal jeg trykke på køleskabet, eller skal jeg bare trykke? Lad os prøve at se. Magi? Næh. Okay, hvad nu? Vi holder lige pause her. Og så siger vi magi. Udøv magi. Nej, det er bare træne. Skrubbe, rubbe. Skyt! Og når vi skal have en skytsånd. Der er mange af jer, der har spurgt, om vi godt kan få en skytsånd. At den her, jeg skal trykke på. Det var ikke. Hold op. Den her. Magi. Nej, jeg har kun sat ild til det. Jeg ved ikke, hvordan man bruger den her til at lave et lækkert måltid. Men nu er hun taget i skole, og så tænker jeg, at
vi ses lige når hun kommer hjem, og så prøver vi lige at se, om vi kan finde ud af det. Så er vi hjemme, og det er weekend, og vi er mega trætte. Sådan ret trætte. Vi skal have fundet ud af... Hvad? Okay, jeg troede lige, at bogen lugtede. Det så virkelig underligt ud. Vi skal have fundet ud af, hvordan man laver et lækkert måltid. Lav mad. Kan man ikke? Jeg håber bare, det er glad den der, siden jeg hentede alpakkerne på min nye computer. Lad os prøve at se. Men hvad gør man så? Smør, madpakke, magi. Nej, vi kan kun sætte ild til det. Jeg forstår det ikke helt. Spis frokost. Snup et hurtigt måltid. Server frokost. Åh, gud. Mageløst måltid. Nej. Okay. Tilbage? Nej. Pas. Det ved jeg simpelthen ikke. Kæledyrsopskrift. Og vi skal have færdighed på niveau 2 eller højere for at kunne lave. Nå, madlavningsfærdigheden selvfølgelig. Okay. Det er et rigtig godt spørgsmål. Hvad hvis jeg trykker på min tryllestav? Nej. Hvad? Hvorfor? Okay. Lige et øjeblik. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ville sige magi, og så åben tryllebog. Men stod der noget mere nu? Magi. Skrubberum. Skytsånder. Nej, okay. Åben tryllebog. Og så vil vi gerne tilberede... Hvordan gør jeg? Hov. Der står den. Okay, venner. Det jeg gjorde, det var, at jeg trykkede ikke herop. Ikke her. Ikke her. Ikke på hende. Jeg trykkede her. På gulvet. Okay, vi bliver lige... Momserius, eller hvad den nu lige hedder. Og så er det også... Vi vil gerne have en skytsånd, men det er noget med, at vi kan gøre vores kat til vores skytsånd. Og hvad har vi lavet? Hvad har vi lavet? Hvad har vi lavet? Okay, den sætter vi i køleskabet. Fedt. Alright. Nå, det er noget med, at vi kan få vores kat. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at I skrev nede i kommentaren, hvilken skytsånd I kunne tænke jer, at vi skulle have. Der findes lidt forskellige nemlig. Og I kan alle sammen gå ind og google dem, for jeg kan simpelthen ikke huske, hvad de hedder. Jeg kan også prøve at se, om jeg ikke kan finde... Ej, se nu der. Finde nogle billeder, som gør, at I kan se det her på skærmen. Og så skal I skrive en kommentar med, hvem I har lyst til, at vi skal have som skytsånd, og så prøver vi virkelig at skaffe den. Og så må I selvfølgelig også gerne skrive, hvis I skal have vores egen kat til det. Jeg tænker, vi gør lige den her ren, inden vi faktisk går i seng. Sådan der. Men det bliver så også det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kan lide, hvad I ser, og har kunne lide, hvad I har set hele episoden. Åh, det gik ikke så godt. Gør det lige igen, ikke? Gør det lige igen. Hold op med at sove. Og den, nej, det skal vi ikke. Det virker ikke rigtigt. Svært. Jeg tror, vi er for trætte. Sådan. Sådan der. Alright. Men jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis du synes, man gerne smide videoen et like, så bliver jeg mega glad. Husk også, man gerne abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.